Yes, nu skal I høre om hjælpeverberne. Vi har 3 slags, og de hedder sein, haben og werden. At være, at have og at blive. Hjælpeverberne har 2 funktioner. Den første funktion er, at det kan optræde som fuldverbum, det vil sige, at det er det eneste verbum i sætningen. For eksempel, Peter ist ein guter Tennisspieler. Så kan et hjælpeverbum også optræde i en sammensat tid. Det vil for eksempel hedde, wir sind oft nach Berlin gereist. Så hjælper det altså et andet verbum med en sammensat tid. På næste side her, der kan I se hjælpeverbernes bøjning. Her øverst oppe har vi de 3 hjælpeverber, sein at være, haben at have og werden at blive. Og ned her i kolonnen har vi præsens, som betyder nutid, præteritum, som betyder datid, og perfektum, som betyder før nutid. Og det er de 3 tider, vi beskæftiger os med i dag, så det sidste af boksen hernede, det kan I lige se over. Og så hedder det altså, ligesom vi snakkede om sidst, ich bin, du bist, ist, wir sind, ihr seid, sie sind i nutid for sein. Og så kan I ellers læse resten af bøjningerne hernede.